Denne mand er Bendé. En kendt mand på arbejdspladsen. Den uofficielle sikkerhedsrepræsentant. Klog, erfaren, effektiv. Det er som nytårsaften. Og hold, vi skal lige lidt tilbage. Og meget, meget hurtig. Fyre lidt. Han kender alle smutvejene. Jeg hedder Bendé, og jeg er bygningsinstruktør. Vi render rundt i den hul i jorden, og vi har lavet noget parkeringskælder, skal det blive til. Det bliver rigtig godt. Men hvad med sikkerheden? Sikkerheden? Det er ikke noget problem. Selv hjelmpåbuddet overholder vi, selvom der er sved på panden fra tid til anden, så det er ikke noget problem. Men man kan også bare kigge sig omkring. Der er højt til loftet jo, så det er bare med at kigge op. Hvad skal man blive ramt af? En flyvemaskine? Så kan man blive kørt over en kran. Hvis I kan prøve at kigge på de kraner, vi har her, så er det... Det er jo ikke smådrenge, jo. Nej, det er ikke noget problem. Ja, det er ikke. Man skal bare være vågen, ikke? Men det er ikke fordi, at... bare fordi noget strider, så skal man være glad. De kan altså godt være farlige, medmindre man selvfølgelig er... en fakir, så kunne det godt være, at man godt kunne tænke sig lige at tage en maveflaske ind over her, men det er altså... Det er de færreste her på stedet, der er det. Og derfor så... så sætter vi sådan nogle tutter på her, som vi kalder valmur. Det lyser rødt, ikke? Bing, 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 ligesom et stoplys, så ved man godt, at... Nu har jeg ikke lige flere, men... så kan jeg lige markere de sidste. Så kan folk godt se det. Sikkerhed, det er også noget, man lige har tænkt sig om, ikke? Det er jo ikke alt, man behøver at læse i en bog. Man kan også lige bruge den indvendige side af hjelmen en gang imellem. Så nu har jeg lige markeret det meste af, så kan jeg klare resten efter frokost, eller hvad? Når jeg får tid. Så ved vi i hvert fald, er der. Ja, ikke? Der er markeret her. Rødt. Bing, bing. Ja. Så det der med sikkerheden, der er oprydningen altså noget af det vigtigste. Selvom det er et kæmpe hul, vi går og arbejder i her, så kommer der ting op og ned hele tiden jo. Så det har simpelthen noget at gøre med tilgangsvejene til de forskellige ting. Ja, I kan se, der ligger masser af lort af alle mulige ting og sager, som er der. Og som skal være der jo, så det er bare lige med at få det rusket lidt til siden, som jeg har kommet til. Ja, så prøv lige at se her. Det er altså ikke fordi, vi har fået swimmingpool på arbejdspladsen her, men det her, det er en elevatorskak, som er dynget til med regnvand. Det skal man lige tænke sig om, ikke? Man skal lige sørge for, at man kommer tørsko i land. Det er ikke fordi, det er farligt. Den er kun en meter og 20 dyb eller sådan noget, så det er ikke noget problem. Det er ikke farligt. Men man kan prøve at drikke det. Så kan man redde sig på sygedage. Nej, det sker der ikke noget ved. Hvis der er en ting, der er sikkert, så er det i hvert fald, at det er godt, at vi er gået væk fra det der med stiger. Det er altså noget, der hører fortiden til. Nu vil vi gå over til de her lifte eller sakslifte. Fordi før i tiden, så var det sådan, at man skulle op med nogle ting, så var det en af gangene op og ned og op og ned og op og ned. Og hvis man havde glemt noget, så var det op og ned og op og ned igen. Og det er meget nemmere med sådan en lift som den her, hvor man ligesom kan have det hele med fra starten, inden man kører op. Så det har gjort det hele meget nemmere. Hvor var det, jeg lagde den vinkelsliver? Her. Ja, vi skal bare ned. Tak. Vi er lige ved at støbe fundament til en elevatorskak her. Så den får lige noget vibrationsfri beton her. Så er det klart, når der kommer sådan en kage som den her ned. Der vejer et par kilo, så skal der lige være styr på kommunikationen med ham, der sidder oppe i cockpittet med joysticket der. Nu er det en af mine rigtig gode venner, der sidder deroppe i dag. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men han er en rigtig fin fyr. Nå, Torben hedder han. Og så kan vi tale sammen med den her. Hallo, hallo. Får man ikke noget i hovedet. Andet end lidt splat. Oj! Man kan sige, at når man sådan er bygningsstruktør, så starter man jo som regel fra bunden. Det er ligesom os, der skaber fundamentet. Og sådan er det også med sikkerheden. Den er fuldstændig fundamental, og jeg mener, hvad kan der ske? Man skal bare tænke sig om, vi går med hjelm. Vi snakker sammen, rydder op,
Der sker ikke noget. Det gør der ikke.